Yes, velkommen til min, Mine og Camilles screencast om solsystemets planeter, asteroidebæltet, Kuiperbæltet og årssky. Yes. Jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om solsystemets planeter. De første 4 planeter i solsystemet, de er klippeplaneter, hvilket vil sige, at de har en fast overflade og består mest af metal. Den første planet i solsystemet hedder Merkur, og er også den mindste planet. I diameter er Merkur 4.879 km. Merkurs gennemsnitlige temperatur er 167 grader, og på mange måder ligner Merkur månen, fordi de fx ingen atmosfære af betydning har. Den er kendt siden 3000 år før Kristus, og hvis man gerne vil se Merkur som noget andet end en planet, er det også en dansk bank. Den næste planet er Venus. Venus og Jorden omtales som søsterplaneter, da deres størrelse og masse er cirka den samme. I diameter er Venus 12.104 km, og Venus' gennemsnitlige temperatur er 464 grader. Lidt varmere end på Jorden. Som Jorden har Venus også en atmosfære, men den består mest af kuldioxid, og det er derfor, der er så varmt på Venus. Venus er kendt siden forhistorisk tid. Og hvis Venus er noget andet end en planet, er det også en statue, Venus fra Milo, som er meget kendt. Den tredje planet er Jorden. Jorden er den blå planet, som man kalder den, fordi 71% af Jordens overflade består af vand. Ved ækvator er Jorden 12.756 km i diameter, og vores måne er en af de største i solsystemet. Den fjerde planet hedder Mars. Døgnet på Mars er kun 38 minutter længere end på Jorden, og Mars har et af de højeste bjerge i solsystemet. Man mener, at der kan være liv på Mars, fordi man har en teori om, at der har været flydende vand eller er flydende vand. Mars er 6.792 km ved ækvator og er kendt siden forhistorisk tid. Mars er udover en planet en Marsbar, som er super god at spise. Ja. Så kommer man til de sidste 4 planeter, som er gaskæmper, og de kendetegnes ved at være store, ikke have en fast overflade, og så består af gas. Den første gasplanet, eller den 5. planet i vores solsystem, er Jupiter. Jupiter består som sagt af gas, og drejer så hurtigt om sig selv, at døgnet for Jupiter kun varer 9 timer og 55 minutter. Planeten er meget kold på overfladen, har en gennemsnitlig temperatur på minus 150 grader. Jupiter er den planet med flest måner. Den har nemlig 63, og den er 142.984 km ved ækvator i diameter. Og den har 63 måneder. Udover at være en planet, er det også en amerikansk raket. Saturn er den 6. planet og er næststørst. Den er kendt på grund af sine markante ringe af is og stenpartikler, og den har været kendt siden oldtiden. Den har 52 måneder med kendte kredsløb, som fx hedder Phoebe, Mimas, Rhea og Dione. Den er 120.536 km ved ækvator i diameter, og den har en gennemsnitlig temperatur på minus 130 grader. Udover en planet, så er den også kendt fra filmen Rejsen til Saturn. Den næste planet hedder Uranus, og den ligger forskelligt fra andre planeter med en hældning på 97,9 grader. Den har også et ringsystem, men det er ikke særlig tydeligt, og den er 51.118 km ved ækvator i diameter. Den har en gennemsnitlig temperatur på minus 205 grader og er en isgigant. Den har desuden 27 måneder. Jeg kunne ikke finde nogen særlig sjov bonusinfo om Uranus. Den sidste planet i vores solsystem hedder Neptun, og Neptun har en atmosfære af brint og helium. Den har de største orkaner i solsystemet og et ringsystem, som heller ikke er særligt tydeligt. Den er 49.528 km i diameter og har minus 220 grader som gennemsnitstemperatur. Den blev opdaget i 1846, og hvis man ikke kigger på Neptun som planet, er det et bryggeri i Silkeborg.
så vil jeg gerne fortælle jer lidt om asteroidebæltet. Asteroidebæltet kredser rundt omkring solen, og det består af usammenhængende sten og isklumper. 98,5% af solsystemets asteroider befinder sig i asteroidebæltet, som ligger imellem Mars og Jupiter. Kuiperbæltet er også et asteroidebælte, men det ligger uden for Neptun og er meget større end asteroidebæltet, selvom opbygningen er noget af det samme. Pluto og Plutos måne Charon er blandt de største objekter i Kuiperbæltet. Så er der Oortskyen. Oortskyen ligger omkring solsystemet som en kugle og en kugleformet sky af kometer, som består mest af vand og frosne gasser. Den ligger ca. 2000 gange længere ude end Pluto gør fra solen. Og normalt bevæger kometerne sig i stabile baner, men de kan af og til blive forstyrret af f.eks. en forbipassende musstjerne. Så vil jeg bare gerne sige tak for jeres opmærksomhed. Jeg håber, I nåede filmen.